så er Team of the Year ude. Ikke officielt, men de her league-misser, de plejer at have 100% styr på, hvad de siger. Ham her, han ved alt. Han ved, at Icardi kommer 40 dage før, at den er confirmed. Flashbacken, og her er Team of the Year. Og Drake har næsten alle sammen rigtigt i Team of the Year. Det har Drake. Næsten alle rigtigt. Nu snakker vi lige om det. Ikke? Her er Team of the Year. Og Mbappé er den første, der er også der. Det fulde hold er der. Alle 11 spillere er der. Og det her, det er lidt en kombi-æde-video. Skrøst fra Team of the Year. Jeg overvejer at lave den her video, da jeg gik i seng. Men jeg var helt smadret, og vi har sovet for lidt som altid. Ikke? Mbappé er den første. Stats, der er så dårligt op. Stats er predicted. Men det forventede, som jeg sagde, angrebet Messi, Lewandowski, Mbappé, det var det også. Midtbanen har jeg også rigtigt med Kanté, Jorginho, og vi vidste godt, det ville blive Kevin De Bruyne. Jeg tog Barella for sjov, men vi vidste godt, det ville De Bruyne. Og i forsvaret, der er det Cancelo, Marquinhos, Ruben Dias og Hakimi. Så i forsvaret har jeg kun, Hakimi rigtigt, men vi vidste jo godt, at det godt kunne blive Ruben Dias osv. Jeg tog Chiellini og Bonucci for sjov, men vi vidste godt, at den ville koge lidt, ikke? Emma, vi er den første på Team of the Year. Kommer også fuld hop bagefter. Altså, og lad være med regne med statsene, det er lige meget, ikke? Altså, Emma, den er sikker. Der er ikke så meget at sige. Han er den unge. Han er aftageren. Han er det Ballon d'Or i fremtiden. Det er det. Det er Ballon d'Or meget snart, som han vinder. Han skal nok vinde. Altså, hvor mange Ballon d'Or kommer Emma til at vinde? Altså, jeg tror i hvert fald, han kommer til at vinde 3 Ballon d'Or. Det tror jeg, han gør. Fordi, lad os sige om 2-3 år, Messi og Ronaldo er stoppet. Eller de måske spiller et sted, hvor de ikke kan komme i betragtning til Ballon d'Or. Så tror jeg, Mbappé kommer vinde til at vinde. Ja, en 2-3 i hvert fald. Ikke? Nu må vi se. Men den er fin nok, Mbappé. Vi vidste, og det er som, og det var som jeg siger, det er børnenes yndlingsspiller, det her. Og det er jeg rimelig sikker på, uden at 100% være over i skolegården og drikke en kop kaffe, jamen så er der et eller andet galt med her skærmen. OBS'en er lidt mærkelig. Skærmen går ligesom lidt sort ud i siden. Er det ikke lidt sort ud i siden her? Vi ser her. Det er det lidt. Jeg tror, det er okay nu. Det er det kort, lidt skiftet streamingprogram, ikke? Men vi er her i Mbappé, det er børnenes favorit. Så derfor så er den der selvfølgelig for, ikke? Sikker, hurtigt videre. Og så kigger vi på det næste. Jeg forudsager også, at der er nogen, men jeg ved godt, der er mange, der siger, men de er for Chelsea. Men de er i topslutten lidt. Ja, han er god, men de er for Chelsea. Men der er nogen, han er lidt bedre, ikke? Derfor er også fortjent, som Drake forudsager. Så ja. Det er Donnarumma. Selvfølgelig er Donnarumma. Vinder EM. Det er med kort turneringsspiller under EM, men han er så god. Han er så god, så det er også lige meget, at i Milan, der er det måske ikke vundet noget, fordi han er så god, han er så ung. Det her, det er det sexy valg, det her, ikke? Ligesom Mbappé. Det er sexy valg, ikke? Men ligesom, det er populært valg, ikke? Så den er god nok, Donnarumma. Det er fortjent. Det kunne ikke være andre, så det var stedet for, at vi havde forudset Donnarumma. Skal vi gå hurtigt videre? Og ingen Salah selvfølgelig på. Og det er igen, som jeg sagde. Jeg sagde ikke, da jeg lavede den anden. Jeg sagde Salah. Altså, ja, Salah han er god. Men altså, der bliver ikke vundet Premier League. Der bliver ikke vundet Champions League. Ja, Salah han er god. Men er han god nok til at komme på, hvor de helt, helt store drenger. Det trækker også ned for Salah, at han spiller i Egypten, for at han er fra Egypten. Det trækker ned, ikke fordi der er noget galt med Egypten, eller ikke fordi der er noget galt med nogen lande, men det trækker ned, fordi at landsholdet aldrig kan komme til at opnå en skid. Det trækker bare ned. Det gør det bare, og det må vi erkende. Og ja, Salah han er god, men han er ikke verdens bedste. Altså, han er ikke verdens bedste, vel? Han er ikke bedre end Mbappé, Lewandowski og Messi. Det er han jo ikke. Nu er der mange Liverpool-fans, der taber sulten over det, men som forudset, så er Salah selvfølgelig ikke på. Og da
der er ikke nogen Liverpool-spiller på, for de har ikke vundet Champions League. Og da Liverpool vandt Champions League og Premier League, jamen, der havde de 4 eller 5 på, ikke? Så Salah har aldrig været på 10'erne for diger, og han kommer det heller aldrig. Salah, ja, han er top måske 5 angriber i verden, men der kan kun være 3 på. Og han er ikke top 3 i verden, Salah. Det er ked af at sige, Grudas, men det er han ikke. Hurtigt videre! Selvfølgelig ærgerligt, at Salah ikke får en, men det er fortjent. Og så kommer højre bakken, Hakimi. Og jeg har skiftet til Real-tema, så den eneste, jeg kan bruge her, når spiller i Real, jo. Men altså, den kommer til at koste 4 millioner, den her. Okay? Der er nogen, der kommer til at koste 2 millioner i starten. Ikke? Altså, vi har alligevel ikke råd til det. Medmindre vi pakker 3 teams lige på fredag, du ved, så har vi alligevel ikke råd. Hvad? Men ja, Hakimi, og statsene, det er bare noget galleri, men spillerne er confirmed. I får det også at se om nogle dage, når det bliver confirmed, så bliver confirmed her i morgen måske, torsdag måske, som er klar fredag. Eller så er det måske fredag, ikke? Så ja, Hakimi, det er fint nok. I forsvar var jeg jo væk, jo. I forsvar sagde jeg jo Cancelo, Bonucci, Chiellini, og så sagde jeg Walker på højre bak. Hakimi vinder mesterskabet med Inter første gang i 10 år, og er generelt et monster. Så ja, det er fint nok, ikke? Det er en af de her positioner, hvor jeg kan udtale mig mindst om, ikke? Og så hold videre. Sørsing nu, som jeg sagde, ikke? Lad os håbe, at pacen den bliver høj nok, fordi at han, altså, vil han sådan, vinder Champions League, vinder EM, selvfølgelig er han på, altså. Selvfølgelig er han på. Det var også det, vi forudsagde, at selvfølgelig er han på. Man er helt væk, hvis man ikke kunne forudse det. Hvad? Så ja, så Chino er der. Og jeg er ked af, at jeg lige sidder og æder. Men det er som sagt, som jeg sagde i tidligere video, det er en 2-1 video. Æder plus Chino, ja. Så Chino. Helt fortjent. Fandme lækkert. Det er lækkert. Og så kommer Marquinhos i forsvaret også. Og her monster. Desværre er vi gået væk fra PSG-teamet, men ja. Vi har lige lidt råd. Og ja, hvis jeg får straffen af FIFA, ikke slet klubben og så videre, så kan jeg godt købe 2-3 tier. Det kan jeg godt, du ved, hvis det passer ind i mit tema. Det kan jeg godt. Men det må vi prøve at se, om vi kan gøre næste år. Ikke som vi siger hvert år, eller hvert år slet klubben, men for vi skal jo have en tier. Ja. Men det går det ikke lige råd. Nu ser vi pakker ind, ikke? Og Kingers, han er lækker. Det er, hvad det er. Det er fint nok. Og Ruben Dias, man er så kort til det bedste spiller Premier League eller et eller andet, og han er monster. Det må man bare erkende. Altså, en ting er i City. De bruger mange penge. Men de køber også lækkert i City. De køber også lækkert. Altså, når Pep han køber en spiller, så er det en gigaspiller. Så har du Pep som træner. Du gør, hvad Pep han siger, uden at blive fornærmet over, at han forlanger meget af dig. Så bliver du en gud. Og det viser Ruben Dias også, at hvis du gør, hvad Pep han siger, så bliver du et monster. Ikke? Så det gik af, ja, ikke? Og så står jeg op, altså, ja, jeg så, at man får mere pace, fordi han, det noget, vi var rigtig skuffet over, da vi så statsene her på Ruben Dias og siger, det var, at pacen var så dårlig på hans meningrum. Det er rigtig, rigtig ærgerligt. Så kommer det ikke rundt med. Så Ruben Dias. Confirmed. Og Cancelo, som bliver confirmed. Og ja, det er lidt spændende, om det bliver højre eller venstre bakke. Det tror jeg, han siger heroppe. Højre venstre bakke. Cancelo er faktisk et gigakort, det her. Og specielt Drakkes tema. Der er det både Juve og Inter i temaet. Det gik nok. Og ja, det er fortjent. Altså, det er igen. Ja, han var god i Juve. Ja, ja. Men nu har han Pep som træner. Og så bliver man altså en gud, hvis man gør, hvad manden siger. Hvis du arbejder rundt i buksen, og du gør, hvad manden siger, du gør, hvad Pep siger, så bliver du en gud. Ikke? Det var du. Så Giga, Cancelo på. Det er... Og hvis han får venstre bakke her, ikke? Og han højre benet, så er det altså... Så det er altså ret sjovt.
Fordi det plejer det, sådan plejer det altså ikke at være, vel? Men han får, det kan også godt være, han bare får højre bak. Han er jo højre bak. Han spiller jo venstre bak i City, fordi Walker er så god på højre bak. Derfor så spiller han den venstre bak. De har manglet i venstre bak i City, men selvfølgelig kan man være højre bak i venstre bak. Kan man godt jo, ikke? Udmærket, og så er vi hurtigt videre til Kanté. Og der er jo ikke noget at sige, at Kanté er på. Det er der jo ikke noget at sige til, som vi snakkede om, vinder Champions League, man of the match i Champions League, det kan til, selvfølgelig er han på, og det her, nu, igen stadig med prediktet, men, hvis man har prøvet at tage de her kan til i draft i andre år, så er der altså en lille mand, og han flyver rundt, og den plejer også at have omkring det her shooting her, og så kan den lige pludselig også skyde den her kan til, den normale kan til har jo kun 60 shot, eller meget det er, ikke, så, det er også giga. Det er også giga nok det her. Det er slet ikke dårligt. Så det fortjener til Kanté. Der er ikke noget at sige. Man of the match, James Neal. Det er Kanté. Det er... Der er ikke nogen, der kan klage over det her. Det er det ikke. Så videre til De Bruyne. Det var den eneste midtbane, som jeg ikke forudsagde. Og grunden til, at jeg ikke forudsagde det, er fordi, det var for kedeligt. Selvfølgelig kommer De Bruyne på med så god han er. Selvfølgelig er han på. Han er altid på. Altså fordi, ja, han er bare så god, ikke? Så vi så også mod Danmark. De Bruyne kommer ind, han er skadet. Kommer ind mod Danmark, Danmark fører 1-0. Han laver assisten til Lukaku og scorer selv mod Danmark under EM. Altså han er bare, han sparker den ind første gang venstrebenet helt flat ned ved højre side hos mig. Det er altså, ja. Det ene det andet, en kæmpe god. Så fortjener til De Bruyne også. Og Lewandowski, der er ikke så meget til det. Det er målmaskinen fra Bayern. Han er stadig going strong. Han bomber den ind. Det er fortjent, at Lewandowski connecter. Det er det. Og som jeg siger også, Haaland kommer ikke på, fordi at der blev ikke, han scorer meget mod Haaland, men der blev ikke stødet nok alligevel. Så ja. Lewandowski, altså det her for mig, det er mega usexet kort det her. Det er ikke kort, jeg støder over. Det er ikke kort, jeg tænker. Det er ikke kort, jeg har lyst til at have på holdet overhovedet. Du ved. Det er ikke kort, jeg... Altså, han er ikke fem week fuldt. Det er bare sådan lidt... ikke? Men Lewandowski er selvfølgelig på. Det forudsagde vi også. Igen. De fejl... Det der, hvor jeg ikke er korrekt, det er på midtbanen, hvor jeg sagde Barella. Og så de to forsvarer og højre bakke. Så jeg har 4. Så jeg har 7 ud af 11 rigtige. Jeg har 7 ud af 11 rigtige, og jeg burde have fået 8. Med... Det var en, ja. Den er også ministeren. Og Messi. Jamen, Messi ville have Ballon d'Or. Og vi skal huske, det handler jo om sidste sæson, hvor han var i Barca, og han havde en fin sæson i Barca. Det handler ikke om PSG-tiden. Så før man går helt baby mode, så handler det ikke om PSG-tiden. Og Messi. For mig er Messi, som sagt, selvom jeg er United-fan, så er Messi bedst spiller nogensinde. Men er det to. Så er det. Det er fortjent. Og så nok også sidste år, vi ser ham på. Det er det nok. Jeg tror ikke, han vinder Ballon d'Or mere. Det gør han ikke. Ja, det tror jeg ikke. Så er det helt væk. Det tror jeg ikke, han gør. Men med de vinder Champions League, og han er en god du ved ikke. Men Messi er selvfølgelig på. Selvfølgelig er Messi på. Som jeg sagde. Jeg foreslår alle angriberne. Og det der med Salah og så videre. Du kigger på Messi bare sidste sæson, så er han stadig meget bedre end Salah. Jeg ved godt, at han er god, men Messi, han er selvfølgelig niveauet på øjne. Godt, sådan ser det ud. Donnarumma på mål, Hakimi, Marquinhos, Ruben Dias, Cancelo, Kanté, De Bruyne, Jorginho, Mbappé, Lewandowski, Messi. Lewandowski rigtig, Mbappé rigtig, Messi rigtig, Jorginho rigtig, Kanté rigtig, Cancelo rigtig, Donnarumma. De her fire her. De Bruyne havde jeg også rigtigt, men jeg legede med, jeg jokede med Barella, så ja, de her fire havde ikke rigtigt, men resten havde jeg rigtigt. Ikke? Når du er med Salah og så videre, Frank ved, hvad jeg snakker om, selvfølgelig er det, at jeg er verdens bedste, ikke? Så ja, PSG er 1, 2, 3, 4, 5 PSG er på. 5 PSG er på, og de har hentet 3 af dem på en fri transfer i sommer, her i sommer. Messi, Hakimi, Donnarumma. Team of the Year. Hvad gør vi i Team of the Year, Gunders? Åbner vi alle packsene? Jeg åbner for 100.000 points.
plus de packs, jeg har. Jeg har ikke så mange packs. Åbner vi den altså en dag? Eller åbner vi lidt fredag? Lidt lørdag? Lidt søndag? Altså måske sådan 20.000 points? Eller, lad os sige, at vi åbner for 30.000 points. Jamen så har vi 33.000 points. Så har vi til 3 dage, hvor vi åbner. Hvor det kun er promos. Men jeg laver ikke lightning rounds. Ikke det lightning rounds, som koster 2.000 points. De kommer vi ikke til at nyde det. Fordi jeg kan bedst tænke mig at sige, på fredag, så er det timers lige aften, 4 timers, timers lige pakkeåbning, og så sidder vi og åbner alle promos, og så går vi ned og åbner normale packs. Det kan jeg bedst lige at gøre, fordi så får man noget ud af det. Jeg ved godt, I kan bedst lige se promos, men promos brænder også pengene op. Så ja. Og hvem bliver 12 spillere? Ja! Yeah! 12 spillere, gutters, og vi predikter det her. Det bliver ikke Sala. Det bliver heller ikke Neymar, det bliver ikke hvem ellers der, det bliver ikke Haaland, det gør det ikke. Det bliver Cristiano Ronaldo. Det er jeg 99% sikker på, fordi at han sælger så fucking mange penge, at du ikke fatter. Det er så mange millioner, som de får af folk, der siger, de skal prøve at pakke Cristiano Ronaldo. Okay. Så ja, de er lige sgu deres. Sådan du tjener, at de er ud, og den er, ja, den er sikker. Selvfølgelig er den sikker. Det er sådan, at Team Sevilla ser ud. Det giver også mening med alt det, vi har forudsagt. Hvad synes du om Team Sevilla? Synes du, Sarna skal være på? Hold nu op, ikke? Vi ses, gutters. Streamen i dag. Jeg er færdig med løbebøj. Jeg har sjovt nogle skud igen. Men ja, vi er der selvfølgelig. Proklops i aften. Nej, vi skal huske støde, ikke? Proklops i aften. Hygge, ultimate team osv. Vi skal jo teste morgenen, det er vi nødt til at gå der se. Husk fredag, 100.000 points ind, og så finder vi ud af, hvordan vi deler dem op. Hej.